Hej alle sammen og velkommen tilbage til endnu en video her på min kanal inden fra Farming Simulator 25. Vi nåede jo ikke alt det vi skulle have den anden dag, og jeg regner med at de kører ordentligt. Vi har jo vores medarbejder her. Han kører bare tjener kasse. Og så har vi jo det her. Vi havde jo lige købt den der træ en. Og dem skal vi så have. Det skal vi jo så have brugt i den her video her, når vi har høstet den mark er færdig. Men nu tænker jeg bare lige, at så vi starter vi lige den her. Og så lige er den hævet. Yep. Så kører vi ud og starter på den mark. Nej, vi sætter bare en anden ansat til og kører den. Vi bytter faktisk lige traktoren ud. Nok bare lige at fjerne den her. Og så kører den nok bare ind i. Kaster vi bare lige her. Jeg gjorde det ikke lige sådan, jeg havde det gjort. Jamen, han kommer åbenbart bare ind i midten og starter. Men han er færdig. Han gider nok ikke tage foran. Det gør vi bare selv, så gør han det måske bagefter. Men nu skal vi så lige have fyldt lige her. Og så skal vi lige op og sælge, og så ja, så skal vi jo have den her. Jeg tror måske så køber vi lige en anden vogn. I stedet for den der bitte en her. Eller en anden en, skal vi se. Altså det er jo den her vi har nu. Og der kan være 4,8. Den her kan være 12. Jeg tror det bliver den her. Og hvad har vi? Vi har raps i. Skal vi få noget det? Byg, det var ikke raps. Det var havre. Raps. Der. Okay, 1679. Det ser ud til det er det bedste sted. Det er så helt derovre igen. Hvad så med 96? Det er endnu længere væk. Men der er 53.
Det er deroppe. Så skal vi have med færgen over. Det kan vi godt. Kører bare lige mig til at komme på plads. Jeg tror ikke, han har lyst til at tage foran af ham der, men det finder vi bare ud af. For der er 4 omgange rundt, der hvor han ikke tager præcist. Den kan vi bare lige holde her. Sker der vist ikke lige noget. Jamen, så skal vi også have en færge. Og hvis I synes, den her video er god, så husk at give videoen en like og subscribe gerne til kanalen. Vi skal over med færge. Så skal vi dreje her, for at komme ud til færgen. Jeg tror, det lægger nogle gange meget, når man kører med den færge der. Men det går nok. Og jeg tror faktisk lige, vi skal vente på færgen. For den er ikke herovre, tror jeg. Den er over på den anden side. Der kommer den. Så er det bare at vente. Og det er episode 2 af den store gård. Eller den er ikke stor endnu, men det regner den, men den bliver. Og nu kommer den. Det burde den åbne lige her. Vi skal også selv lige ud og starte den. Kan man lige trykke på en knap for nemlig. Så skal vi ind. Ja, sejler den. Ja, nu sejler den. Ej, det lægger faktisk ikke så meget, som det plejer. Men
det larmer lidt. Og der gjorde det lidt. Så skal vi lige finde ud af, hvad for en vej vi skal her. Skal vi op til højre? Der var de skolebusser, der er de videre hinanden. Der er ikke meget plads på de veje her. Nu skal jeg lige finde ud af, hvad vi skal. Vi skal videre. Lidt hårdt op ad bakken. Ikke til at se noget på de skærme der. Her har vi aldrig været før. Og det er her, vi skal sælge det. Ja, det må godt være lige der. Det er spændende at se, hvor mange penge de giver. Ej, der er nogle vægtlås foran. Det er bare for, at så kan vi have taget den der dimsel med hjem. 10.000! Det er okay. Jeg tror, det gav bedre end videre. Nej, jeg kan ikke huske, hvad vi fik for et læs, men det der, det var ikke en fuld læs. Jeg tror, vi fik 13.000 med videre. Med et fuld læs. Så var det, jeg kan ikke huske det. Her er fri. Og så skal vi til højre her. Hvis jeg ikke skal til højre igen. Nej, jeg skal den her vej. Wow, der kommer en skolebus. Det er jo godt at gå galt. Og så skal vi til højre her. Kommer ikke nogen. Nu er det bare ned til færgen igen. Kommer der en bil over nu. Og så sejler vi igen. Så ligger den til land.
Så er det bare lige op at sælge den vogn her, og så hjem med den anden. Ellers så lader vi bare lige den stå derovre, og så tager vi den der anden en med hjem. Og forhandleren, den ligger derinde til højre. Måske en her. Så skal jeg lige finde ud af, hvor jeg sælger den her. Det er herovre måske. Kan man åbne porten der? Ikke vil jeg ikke se. Så må man bare sælge den herindfra. Køretøjer. Det var den der. Sælg. Så tager vi den der træk ind med hjem, og så henter vi vognen senere. Det bliver lige spændende at se, hvor langt havnen er. Vi bliver lige senere til også lige se, hvor vi fælder træer. Hvor vi kan gøre det her. Og man kan gøre det nede der i bag, vi kan køre ned og kigge. Sådan en lille bitte her måske, hvis jeg kan fælde det. Det der. Og så tager vi. Ja, vi starter med det. Jeg er bare bange for, at hvis jeg nu fælder, så falder det. Når man altså ryger længere bagud. Så jeg tænker måske at vi lige... Ja, nu tager den foran. Godt. Og hvis vi trækker her fra siden af, så går den ikke på den der pæl, tror jeg i hvert fald ikke. Men vi gider ikke have, at den falder ned. Nej. Og så har vi snoren. Og den sætter vi fast. Der. Nej, det var forkert knap. Den sætter vi bare fast. Der. Men jeg tror ikke, den bliver der kun nemlig, når vi saver. Nej, det gør den ikke. Okay, den rører faktisk ingen steder. Men så burde man jo nok skære den over nu, men det gør vi ikke. Fordi vi kan bare trække den derhen. Vi afgrener den bare lige.
kan det. Så. Så hvis vi har... Åh, så skal du bakke. Så hvis vi trykker der, og så skal man kontrol K, tror jeg. Ja, så kommer træet til en. Sådan der. Så er det bare lige over med det i automaten. Eller dimsen. Det er ikke til at, når man skal trække det over i flere stykker, så er det dumt. Så er det bare nemmere bare at gøre det her på én gang. Du skal bare helst ikke ramme nogen af husen. Kan vi få den der i? Ja, det kunne vi da godt. Nå, så skal vi lige ind her. Og så sætter vi lige tiden her op på 10. Godt. Hvad skal vi lave? Skal bare lave planker. Jo. Ej. Vi laver dem her i stedet. Så er det over hen noget mere træ. Så vi kan køre noget igennem. Nej, vi skal lige holde lidt skævt for den. Hvis vi holder den her. Wow, det er stort, det træ. Jeg håber godt nok, at den er lavet til at trække det. Og det tvivler jeg lidt på. Ser det sådan ud. Men nu er jeg spændt på, om så den går på træstuen. Når vi trækker i den. Det tror jeg ikke, den gør. Der bliver vi lige nødt til at gå lidt fremad imens. Nej, den kommer. Sådan der. Og han er væk. Så er det over med det træ her. Det tror jeg, det bliver måske lidt svært at få i. Når det er så højt og så bredt og sådan noget. Så må man bare lige skære lidt til. Det sker ikke noget, når vi kører over den pløjet mark her. Det skal alligevel sås. Hvis den lige kunne lade være med at skride røv mega meget. Det er da virkelig være dejligt. Ah. Og derovre henter mere træ. Jeg tror vi henter lige et mere. Og så ser vi lige, hvor lang den er. Så tager vi det der bættetræ.
Det gælder bare på, at vi er dumme. Så man ikke kan se roden. Det er også en af de store træer, det der. Den sætter vi der. Og så trækker vi bare lige herude fra. Der kører vi. Jeg skal lige se her. Ej, der er kun sjældent lige 4 træer mere. Der har vi den store der. Den er også bare kæmpe stor, den her. Den er også lang tid om at komme igennem. Så har vi hejses på den her. Og smid på. Det er også et ordentligt træ, det her. Nå, det kunne jeg selvfølgelig ikke tage, fordi det vejer alt for meget. Det vejer 12,4 tons. Hvis vi nu lige cutter. Hvor det bliver der. Så kan den kun løfte, hvis det var under 6 tons. Nu vejer det 7. Må ikke den godt ikke kan nu? Nej. Hvad vejer det stykke der? Det vejer 7 også. Det cutter vi jo over der. Så bliver... det var ikke det, vi skulle. Vi skulle have motortøj. Jeg tænkte nok, det var for tungt. Men jeg regner med, at det kunne. Ja, se, nu kan vi godt. Vi skal lige have spændt fast, den smutter. Så man bare lige kører 3 gange. Og vi skulle lige have sat den her videre, for den var færdig.
lige sådan et lille stykke her, men de vejer over 2 tons. Det er også et ordentligt træ, vi har fået fat i her. Kan den ikke godt have det her? Jo. Det har jeg ikke regnet med. Hvorfor kører vi ikke? Lige at kotte de to her over. Wow. Jeg trækker bare lige den her lille en. Det er også bare sådan et lille bitte stykke. Og så tænker jeg, når så sover vi. Fordi at så skal vi lige se, hvornår der bliver produceret et eller andet. Vi skal lige se her. Hvornår er det, vi skal så? Hvad er vi i nu? I august, marts, april, maj, juni, juli, august. Det er vi der. Så vi sover en gang. Og så skal vi så. Og så tænker jeg bare lige sætter en af mine ansatte til så. Og så kører vi op og køber en bil og sådan lidt. Kom nu. Hvad er der tid fast? Ingenting. Jamen, hvad er der galt? Det var da underligt. Hvad er den, de sidder fast i? Jeg tror, den sidder fast i den her anden gren.
Lad os lige prøve at se, om vi kan trække den lidt væk. Der er lidt langt vej derovre. Sætter vi den bare lige på her. Jeg tror, den har lidt nemmere ved at trække. Ja, nu går det hurtigere. Det kan det nu. Er det fordi den er fuld? Nej, den er kun på 72. Det var da underligt så. Nå, hvis vi nu prøver aktivere. Jamen, så henter vi ikke mere. Nej, vi har kun 42.000. Hvad koster en bil? 39, hold da op. Skal jeg have en tuk-tuk? $25.000. Så skal vi have sådan en og så en tuk-tuk. Lad os gøre det. Blå. Og så skal vi have den her. Den er ikke særlig pæn. Nok lige have den i en anden farve. Ej. Det ser faktisk fedt nok ud der. Og så med sorte fælge. Ja! Det må I lige være over med. Ej, vi starter med at køre tuk-tukken igennem. Nej, se den lille sag her. Larmer lidt.
er kun 11.000 tilbage. Vi må godt nok håbe. Vi skal måske også have drivhus. Hvad koster sådan lidt? Men der skal vi også have en vandovn. Hvad koster et drivhus? Drivhuse. Drivhus. Det billigste er 3.000. Det var sgu ikke mange penge. Vi kan altså bare opgradere dem. Hvor skal vi så have dem henne? Hvor kan vi have det henne? Altså, jeg føler godt, at jeg har lyst til at sælge lidt den her. Men altså alligevel, hvorfor kan jeg ikke bevæge nu? Hvad er det der overhovedet? Hvor meget fylder de der? De fylder jo ikke særlig meget. De kan jo godt stå der. Så er det svært at komme forbi. Men jeg har den der silo. Hvis vi stiller dem her og sælger siloen. Vi kan også stille dem her. Mellemstort bla bla bla. Lort. Det skal vi ikke bruge. Se her så hvis vi sætter, hvis man kan. Der. Nå, så er det, skal lige se. 12.000 har vi tilbage. Skal vi se, om vi kan finde en billig vandvogn et eller andet sted. Vandvogn. Det er en dyrebås. Hvor er det dyrebåser? Hvad har vi? Hvor er de henne? Hvor er dyrebåsen? Dyrebås. Hvor er de henne? Der. Nej, tønder. Det var det hed. Vi har 12.000. Vi kan kun købe den der. Hvor meget kan det være i? 2, shit. Det går nok en lille en. Ja, det der. Jeg tænker bare, at vi bruger den til... Okay, død. Okay, det kan den ikke rigtigt.
Kom så. Sådan der. Han har det jo godt nok den bare gammel den bil her. Har vi... Hvad koster sådan en vandautomat? Hegn, bla bla. Andet. Hvad er det? Står der ikke hvad det er? Men er det ikke et vandtårn? Jo, gammelt vandtårn. Pynt. Det er kun til pynt. Jeg gider ikke have noget til pynt. Jeg skal bruge det. Hvor er den tætteste sø? Men den er jo faktisk lige der. Men jeg ved ikke om vi kan komme ned i den. Den tror jeg ikke vi kan komme ned. Kan vi komme ned her? Her. Der er bare skrant overalt. Shit. Hopper. Der kan vi ikke komme ud. Må der være et sted. Ja, her. Vi skal ikke derned med bilen. Kun vandmål skal der. Så er det bare hjem. Er det et vandtårn, der står der lige forude? Skal vi bare lige have det aktiveret? Okay, her. Ja, drivhus. Unge risplanter. Nå, det er ikke det, vi skal have lavet. Kan vi... Vi skal ikke lave unge risplanter. Vi skal lave det andet. Men kan man sælge risplanter? Det er fordi, det er jo ikke lavet til at sælge. Det er lavet til at bruge. Risplanter. Hvordan så det ud? Det er så nogle der. Risplanter, hvor er I hen, hvis der er nogen? Det er der. Er det ikke det? Man kan jo prøve at køre det op og kigge. Ej. Vi skal have... Starter den. Nej. Det...
Det er bare op og hente en fuld vogn igen så. Sådan der er klar. Wow, der kommer vi lige op på 2 hjul. Man kan også se, at det gerne vil blive dyrket. Kan vi godt køre ned her? Nå, så skal vi have et andet drivhus på et eller andet tidspunkt. Ved du hvad? Altså, vi har ikke rigtig... Prøv at se her, prøv at se her. Vi har jo faktisk... Hvor er gården henne? Den er der. Vi har faktisk... Vi har jo faktisk Mark 2. Den kan vi bare sælge. Nu har vi masser af penge. Så skal vi lige hurtigt hjem. Fordi så skal vi lige have stoppet det der, og så skal vi have købt et andet drivhus. Stop. Deaktiver. Sådan der. Godt. Så har vi penge. Nu kommer vi til at slukke den. Nå. Håber den kan starte. Hvad er det? Det er svampe. Den kan lave chili, salat, tomat. 54.000. Det er sgu en aftale. Kan den starte igen? Den har det ikke godt. Men så tror jeg også, de skal have meget vand. Faktisk. Skal vi se. Ja, de skal have meget vand. Vi aktiverer bare det hele. Fordi så prøver jeg på, og så køber vi derind. Køber den her. Og så skal vi have en anden traktor. For vi gider ikke køre med det der John Deere mere. Fed fodblænder egentlig. Okay, så skal vi have derind. Der, og så skal vi lige der med køretøjer. Væk med den der. John Deere, der er færdig. Her, så sover vi, når vi har købt en ny traktor. Og så den bruger vi til at sove med. Og så den anden, den tager vi så imens der er en, der kører og sover.
Så kører vi ud og henter vand og sådan noget og passer produktionen. Nej, jeg vil faktisk hellere lige have hentet vand inden. Nej, vi henter lige vand først med den nye. Sådan. Vi skal faktisk også lige have en lille teleskoplæsser. Nå, så er det væk med den der. Den er givet, at vi kan mere. Hvad får vi der? 17.000. Det var ikke mange penge. Har vi 118 og gør godt med. Ja, der er gaffeltruk. Er de fede? Nej, de er sgu ikke. Hvad har vi her? Den der måske... Nej. Den der 74.000. 199 teleskoper så. Det er nok en Bobcat, vi køber. Ja. Den skal vi lige have. Dem her. Okay, så har 82.000 tilbage. Det var ikke mange penge til at købe en traktor her. 82.000 til at købe en traktor. Så skal vi jo have en mere af dem. Den her måske. Tager den her. Men vi får et problem, når vi skal ned i vandet, for jeg har svært ved nogle gange at bakke med dem her, så jeg er spændt at se, hvordan det går. Bare ned her. Jeg kan bare mærke lige på, shit. Lige på så går det galt, og så kommer vi nok til at køre i den her sø her. Som bare holder. Den kan tage 4 læs i forhold til den anden. Så vi kører med en anden, så den har 4 læs. Så er det bare hjemme.
ja. Det er blå grå allerede. Jeg tror, vi skal ned og hente læs med eller 2, 3, 4. Vi skal i hvert fald have 3 læs mere. Lad os hente 3 læs mere. Og så sover vi. Jeg kører lidt død og helvede lige nu. Det må jeg lige leve. Ja. Måske finde ud af, hvordan vi tjener kassen af. Nu har vi fået træfabrik og drivhus. Vi skal også have en ballevogn til at transportere det der væk. Det vi skal sælge. Og det må vi lige finde ud af. Wow, shit. Vi skulle faktisk have den anden vej. Det er ikke helt her. Klipper der, de var nok lidt voldsomme. Godt. Skulle have en ballevogn. Der var noget med, der var kommet sådan en mega sej trailer. Indunder diverse. Nej. Hvad er det? En græsklipper. Skårlægger. Det mener jeg så det er der indunder. Ja, den her. Den er faktisk mega sej. Den tager. Kan man... Nej, vi skal sammen med bobken kan du op i. Okay, hvad skal jeg farve? Ja, den der. Så er det hjem. Ja, det tror jeg, det bliver en lang video. 1,5 time måske. Hvad kan man købe? Et vandtårn eller hvad? Beholder. Der. Så slipper vi nemlig for at køre så langt. Ja, jeg vidste det, så til gengæld så mister vi godt nok masser af penge på det. Det kan vi godt droppe alt op. Måske når vi får lidt flere penge. Nej, shit. Hvad gør vi? Shit. Nej. Det går galt.
Bare vi tiller derned. Nej, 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 nej. Ej, det var da irriterende. Øv. Nå. Nå, nå, nå. Der er en færge. Vil vi ikke have knækket akslerne endnu på den her vandvogn også. Henter et læs mere. Ej, måske 2, for så har vi et til morgen tidlig også. Nu kan vi se. Okay, når vi har været med at hente det her læs, og så kommer hjem og læser det der, hente det igen lidt mere, så afslutter vi for i dag. Og så i næste video, så tjener vi en skekasse. Og så får jeg lige sovet til den tid også. Det var lige ved at komme for langt da.
Ja, det er læst der, og så får de heller ikke mere. Ja, vi henter bare lige et. Okay, vi stopper ikke endnu. Glem hvad jeg sagde. Vi gør lige en ting først. Vi henter lige den der trailer der. Og så vi lige kan få bobkatten op på. Vi må også få testet vores biler op, så man kan trække noget. Og det er den, der kommer til at køre med trailer. Vi skal helt klart have købt en anden bil. Hvis man ser den gamle lortebiler kan starte. Jeg kan godt nok lige købe den. Jeg kunne ikke først forsøge. Hvad er det for noget lort? Lad os prøve igen. Den kommer lige pludselig, så kommer den. Ja, der kom den. På. Men I må lige give mig den her, godt nok lidt lækker. I den farve. Og det er lige en her, og lige over der. Jeg kører godt nok lidt ringe. Jeg ved ikke om der er rammer på den her. Og der er ikke. Det er jo den, der skulle gøre det. Jeg tænkte du nok godt, man kunne. Hvis det godt kan vi gå op. Vi lader til lige at køre med den her op, så vælter den nok, men det er sådan, vi lige kan se. Jeg tror ikke, de er brede nok. Jeg tror måske godt, man kan lave dem bredere. Ja. Ja. Nu er de brede. Nu er de bredeste, de kan. Det passer nok. Kan den være herovre?
Så. Ej. Så kører vi. Så er det bare hjem. Og så fylder vi lige saucer i såmaskinen. Det skal vi også bruge bobkatten til. Man skal lige passe på her rundt svingen. Det var sgu da et godt sted, hvis man lige... Hvis man kan lukke bort der. Det kan man godt. Så kan traileren holde her. Så bliver det så strøm. Vi skal lige løfte den der lidt væk, fordi den er vi lige kommet til at skubbe lidt til. Den skal vi lige løfte lidt hen. Og det er godt, at vi har en maskine, der kan det. Sådan der. Så om vi lige kan... vi venter lige med det. Hvis jeg kan slukke den. Og så holder vi lige bilen herinde ved siden af, så den ikke mister lakken. Det burde vi også lige gøre med TV2. Det er vi oppe på den her billede tuk-tukker. Det er ikke lige, hvad vi skal bruge den til, men vi finder nok på et eller andet, den kan bruges til. Nej, jeg vil ikke have den ene i midten, der jeg vil have den her. Vi slutter lige af med at rydde op. Det er nok den her, der kommer til at holde
køre foran så måske. Kan vi bare lige kaste den der. Det kan godt nok til et træ der, men det er bare den smutter selv og æde, når der er plads, tror jeg. Skal vi helst ikke op noget af det? Gjorde vi heller ikke. Smart med den her Bobcat, for den kan vinde på en 5 øre. Oh. Kan den nå derop? Så tror jeg godt, vi lige sænker så måske. Nej, den kan ikke nå derop. Jeg tror stadig ikke, det kan. Så har vi ikke mere sås. Jeg håber, det er nok. Jeg holder bare lige her, sådan vi så vi skal nok hætte på, men sådan majtaskerne lige kan komme ind. Den der bliver bare holdende ud. Der kan køre ind med den her beskidte majtasker. Vi har ikke lige fået en højtryksrensning, så jeg gider ikke lige vaske det. Havn eller majtaskeren. Der er vi skal ud øst. Kan man lukke her? Nå, vi da lige lukke og slukke. Det kan godt stå. Nå, men jeg tror, vi siger tak, fordi I så med på den her video. Den blev lidt lang i dag. Og så i næste video, der får vi, der får vi prøv at se, om vi får tjene nogle penge. Vi har 2.976 på kontoen. Så i næste, så får vi lige sået og sådan lidt af det hele. Og så ses vi bare i næste video. Husk at like og subscribe. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej.